i Køge Badminton Klub jo arbejdet en hel del år med forskellige tiltag, og dem vil jeg dele med den, der kommer. Der er ikke noget, der i sig selv er unikt, men det er et langt sejt træk, kan man sige, af mange elementer. Noget med, at vores børn bliver set, hørt og anerkendt. Der er forskellige temaer, og det er også, hvordan vi rekrutterer. Det vil jeg dele med dem, der kommer. Det er dem, at vi skal have kul på fyrene. Og at komme til et årsmøde, tænker jeg, at man skal drage hjem og være glad for, at man har med badminton at gøre, og man er for eksempel frivillig badminton. Og det der vores historie er ikke unik, det er noget, alle kan lave, så der er ikke noget hokus pokus, og det håber jeg, man går hjem og tror, at det kan vi også gøre det der.